Kultur trumfer strategier og planer. Proaktive kulturelle ledere er visionære og innovative og fremmer et miljø, hvor ansvarlighed, nye idéer og kreativ tænkning får lov til at blomstre. Det fremmes ved hjælp af jeg er OK, du er OK-positionen og princippet. Det betyder, at man som leder aktivt anerkender og respekterer medarbejdernes kompetencer og bidrag, hvilket fremmer en kultur, hvor medarbejderne føler sig motiveret og værdsat. I et miljø, hvor jeg er OK, du er OK-princippet hersker, er der større åbenhed og ærlighed i kommunikationen. Dette fører til et mere produktivt samarbejde, da medarbejderne føler sig sikre nok til at udtrykke deres idéer og bekymringer. Når jeg er OK, du er OK-princippet bliver en del af virksomhedens mission, vision og værdier, fremmer det en proaktiv kultur, hvor hver medarbejders bidrag anerkendes. Har du en proaktiv leder i maven? Så find mere info på proactivebeing.com.